GoLoo har lavet et nyt produkt, som hedder Uniloo. Det er en engangs urinkolbe, både til mænd og kvinder. Nu vil jeg vise, hvordan den gøres klar. Jeg fjerner det lille røde stykke, hvor der er klæbende tape på, sætter pumpen i gang og pumper ringen op. Jeg folder kanten ned over ringen. Og så er den klar til brug. Ringen har en stor og blød åbning, som gør den skånsom op mod kroppen. Og der er plads både til penis og pung, hvis det skulle være nødvendigt. Der er et opsugende indlæg i, som kan suge op til 600 ml. Det har et lugthæmmende gel, som gør, at det ikke lugter, hvis den skulle stå åben natten over. Der er også målestreger på indgangskolben, både i milliliter og gram. Og det er også nemt at tage stiks. Man skal blot trykke lidt på det absorberende stykke. Nu vil jeg vise, hvordan det ser ud, når der kommer væske i kolben. Jeg hælder lidt væske i urinkolben. Og hvis patienten skulle tabe kolben ud af sengen eller andet, kan I se, at det ikke skulle over. Efter brug, der er lukket Uniloo ved hjælp af limkanten foroven ved den blå streg, så jeg folder kanten op, tager en blå strimmel af og lukker kanten. Uniloo kan jeg smide direkte i skraldespanden med god samvittighed, da det er utroligt miljøvenligt. Ved Uniloo starter vi og slutter vi ved patienten, og alle smittevejene brydes.